Jo, må jeg være med, eller hvad? Controller. Ja, det er fucking nice med controller. Det er virkelig fedt, grineren at få det op på tv'et og spille det, som om det er et konsolspil. Slå hende ihjel! Og jeg skal lige mine. Mine. Der ligger et korps. Der ligger 2 korps. 3 korps. Ej, shit. Pas på dit pet, Mads. Dismiss. Sun's getting low. Du puller hele kabelen. Og shite shot is getting sun. Lol, jeg står og tænker eller? Jeg er growing der også. Yep. Tak, Karl. Start. Er jeg den eneste, som ikke kan combat loot? Nej, jeg kan heller ikke altid. Nogle gange kan jeg. Så bare ud igen. Jo. Lieutenant's insignia. Det var psykopaten. Det er den quest, der hedder Hidden Enemy. Så altså, du declined. Lol, du er så tryhard. Jeg glemte at sætte flame tongue. Nej, det har jeg været. Lol, for sent. Kom igen. Hvad siger du til mit lightning shield? Lol, der gik. Jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se, hvor du er henne. Oh my god. Du er lige med Gurhan. Hvor meget liv har du? Jeg kan ikke se en skid, jeg kan ikke helt. Jo, men det er bare en duel. Jeg mærker lige Kanga i en duel. Ruder. Snydt. Jeg har en pre-slim 10. Sygt. Jeg bliver rød. Oh shit, ja. Hold da kæft. Øj. Fuck, du tog meget skade der. Ja. Ej, så færdig. Send the pet. Så ruller jeg med pet, ikke? Klar? Om der smark hele lorten. Go. Stoppet. Jeg har aggro. Ja. Fuck away. Ja, pottet. Ja. Ja, root. Ja. Fuck. Ja. Hvem har aggro? Pettet dernede. Ja, jeg kan... Jamen, jeg er dazed. Jeg har taget pot. Hvem har aggro? Shit, jeg skal heal Mads. Jeg skal heal Frederik. Ja, den er på vej. Alle er heal. Frederik har 4%. Sindssygt. Frederik har 4%. Oh my god.
Oh my god, Frederik. Jeg var på 4,6. Du var på 4%. Fuck, det er jo der, mand.